Halløj derude! Så er vi klar til sidste boss fight del. Yep. Eller nummer 1. Der var lige lidt fedt der. Ja, så ud den der. Dusk. Boom. What invalid comment? Ja, så Dusk. Sådan. Så er det blevet snat, og så spawner vi de to bosser. Det er det Destroyer og Skeleton Prime. Jeg så ser han here we go! Here we go again. Tak for at du behøver ikke at høre dig synge. Det var lidt Jo, spændende. we gør. Jo, we gør. Jo, we gør. Jo, we gør. Og vi ser, om vi kan nakke dem i dungeon for Fun in the dungeon. Ja, fun in the Og jeg dungeon. går efter Skeleton Prime først, fordi jeg skal bruge The Destroyer for at få liv. Ja. Selvom det nok ender med at blive lidt Destroyer først. Ja. Det er også lige meget. Vi skal bare dræbe den. Så det er Sofus, der spiller nu. Yep. Min tur næste gang. Jeg håber, jeg kan klare det. Ja, det er sådan testagtigt. Ja, testagtigt. Skal jeg afslutte det med manér? Ja, men ja. Manér is awesome! Vi dør som en kaptajn på et skib. Die as the captain on the ship. Ja, så han er meget. Han er kvart ikke vinder. Men ja. Er du egentlig ikke også det? Niks. Nå. Men jeg har en onkel, der bor i Canada. What the heck? Nej, men jeg har en onkel, der bor i Canada. Og en anden onkel, der er amerikaner. Så jeg er godt tilfreds. Jeg skal have liv. Og han har Spectre armor. Sådan så man healer, når man skader. Med mage armor. Ja. Det er en fiskegun. Det var det. Nu vil jeg bruge en potion, hvis det var dig. Yep. I sure would do. Okay, jeg tror bare, jeg bruger Shadow Staff for resten af Shadow Staff. Godt stå sådan der. Hvad leder du? Jeg har ventet. Ja, venter på hvad? På Destroyer kom. Eller ikke med Destroyer, jeg skal Prime. Prime guy. Prime er næsten død. Ja, Prime er næsten og det er The Destroyer også. Ja, Destroyer. Så det bliver sjovt det her. This is getting funny. Yeah. Nej, det er jo her. 4.000 eller noget. Det er klart så. Han er på det her. Jebba det var. Jeg var også nørdet det. Ja, han er nørdet det. Destroyer. Hurra! Ikke hurra, det er faktisk ikke så godt. Fordi nu healer jeg meget mindre. Det er lige meget den familie. Altså, vi har klaret den uden at kunne heale så hos. Så dør den. Yep. Dead! We did it! Ja, så betyder det siger. Hej. Og det betyder også farvel. Yeah. Hej. Farvel.